Philip Lindrum. Jeg er ansat ved Henning Lind Tømmerfirma. Jeg er i gang med svendeprøve inde ved tømmerne på 5. hovedforløb, og vi er ved at lave en afbrudt valm, en tagkonstruktion her. To grader og et par skifter og to stær. Rasmus, når jeg er i gang med min svendeprøve som smed, hvor jeg har lavet et skydetårn, som kan skilles ad og med drejestol. Jamen, der er nogle ting, vi skal have med i, som er valsning og bukning. Jamen, så er der lidt flammeskæring og lidt af hvert. Inden vi gik i gang ude på værkstedet, der skulle så tegne alle vores dele og alt sådan noget i Inventor på computer. Så kan vi samle alt derinde. Det her tager jeg Jesse. Jeg er ansat ved Ben Nielsen i Aarhus. Bygge- og tømmerfirma. Jeg er til svendeprøve. Jeg vil have pus med udenpå noget grov pus, som der skal stå færdig overflade. Og så skal vi lave en fin pus derinde. Vi skal lave nogle fliser, eller nede på sengen med nogle fliser, så det er i samme højde som gulvet derinde, når det er færdig gulv. Så vi har et smigjern deroppe på 135 grader, hvor vi skal skære stenene i smig. Så er der lidt en udfordring i det. Så har vi en helstensvæg, der går ind i en halvstensvæg, hvor der kommer noget udtrapning og noget gesind. Hej, jeg hedder Claus Dittmer, og jeg kommer fra Danjevej, og vi skal lave en opgave som et fortov og et vejbund. Og det er altså det, vi skal bruge de sidste 24 timer på. Nu har vi sidste dag i dag. Hej, jeg hedder Anders. Jeg er i gang i lære som bygningsinstruktør, og jeg er i gang med min svendeprøve lige nu. Og jeg arbejder op ved P.O. Jensen op i Aarhus. Og ja, jeg skal til at aflevere min svendeprøve nu her, så jeg er næsten færdig. Jeg er i gang med at bygge en terrasse med en rund søjle, som vi har ude på forskellige byggepladser. Bare en mindre form.